Alle sammen, i dag gør vi en aktiv vlog. Vi har lige sat camp ude ved vores mormor. Jeg skal til at bygge en væg herover. Anna, hun er ved at lave et eller andet bålsted noget. Jeg har allerede bygget en væg derover. Og I kan lige se ind i vores lille hub. Det er lidt hyggeligt herinde. Der er lidt peanuts, og der er nogle kasser, der er nogle tæpper. Men anyways, så sætter jeg lige, så kommer vi lige, ja, jeg begynder at bygge, så sætter jeg lige her et sted. Lidt, og så, ja, så ser vi, hvad der sker. Okay. Er det godt nok, guys? Er det godt nok? Kan I se? Nej. Skør mig, den er sgu da den forkerte vej. Ja, så kan jeg sgu ikke se en skid. Nej. Ved du hvad? Vi er tilbage lige efter jeg er begyndt at bygge på væggen, ikke? Og guys, Anna vil lige vise jer, hvad end hun er i gang med at lave derovre. Så I er lige sammen med hende, imens jeg laver væggen. Se det. Det er et bål. Der er sådan der noget grønt og ting nedenunder. Og så har vi lavet et hus, og så har vi nogle steder herhen, vi leger med. Og vi har en økse. Ja, økse, men ja, den virker fint. Og så har vi lavet, Karl er i gang med at lave en lille bitte væg, og så imens går jeg rundt og viser jer det. Og så ligesom haven. Okay. Eller hvor du ville have bygget din base. Okay. Nu går vi hen der, hvor jeg havde bygget min base. Men den var grim, så blev jeg ked af det. Og så gik jeg hen til min storebror, så havde vi bygget alt det. Det var herinde, jeg havde bygget min base. Se, herinde havde jeg bygget min base. Her. Alt det her. Og så kom der en vips ind i det her. Ikke også? Og så flyttede jeg herud. Og så har jeg bare lavet. Så flyttede jeg herhen til Karl og legede. Og så nu viser jeg det hele. Og her er nogle rabarber. Og så er der en lille bitte skov og flere rabarber. Og så lige komme og vise huset, ikke? Hvorfor? Der er folk, der godt kunne finde på, at der sådan findes på Google Maps, og så kan man. Hej. Sætter du dem der? Ja, jeg har bare sættet den. Okay. Guys, lad mig lige pause, ikke? Okay, guys. Så vores mormor kom lige ud med vores hund, og ja, vi fandt ud af, at der allerede var en låg der. Den er ikke så god. Prøv at se det her. Og lågen går ikke helt ind i. Jeg skal vi lige vise jer, hvad er det, du har været i gang med at koge herovre? Hvad har du været i gang med at koge? Prøv at se. Jeg har jo vist den det. Ja, men sådan ordentligt. Det er fint, du siger det nu. Og det her er vores våben. Det er meget effektiv. Prøv at se. Undskyld lige, fik jeg ikke lov til at se. Ja, meget effektiv. Hvad er det ellers vigtigt?
Tag lige med ind og se, hvad der er inde i skuret. Jeg går med. Nej, du bliver. Gælder skuddet af. Prøv at se. Eller, nej, ikke helt. Der er lige skud af den. Jeg skal ind og hente jord. Så henter du bare jord. Ja. Ikke deroverfra. Fra traileren. Nej. Men de er ved at gro noget der, Anna. Hvad? God idé. Det er også der, hvor det meste af jorden kommer fra. Ja, hun er en skør en. Men det er hende, jeg laver med. Okay. Det er så her, vi får nogle af materialerne fra. Godt gammelt træ. Og godt gammelt træ. Ja. Det er lidt det eneste, jeg har at sige om det her træ. Godt og gammelt. Jeg skal ikke oversætte den her. Jeg ser, at den passer. I mean, it's alright. It's alright, man. Okay, ja. Jeg tænker, det er lidt det for vores vlog i dag. Der er ikke rigtig meget andet, vi laver. Kom her, du skal... Hvad? Ja. Yes. Vil du have dem til at se jorden? Nej. Hvad er det, du vil? Du er en skør en. Hej, Falken. Du behøver ikke at sige det hver eneste gang. Du hælder jorden noget endnu. Ja, for godt look på de der jordmolekyler. Ja, det var for meget. Ja, det er godt, Anna. Men det er ellers det, vi laver her i dag. Ved du hvad? Det er også en dejlig lille campsite, hva'? Ja. Anyways, ses næste gang, ikke? Jo, Anna. Lad os være sammen. Hej, hej.